Kampen om den sidste plads for at komme videre fra Danmarks pulje stod mellem Chile og Serbien. Serberne var på forhånd stor favorit, men kunne Chile muligvis lave en kæmpe overraskelse. Se med her og find ud af, hvordan det gik. Efter gårdsdagens derby, så er vi klar med. Det var en smuk aften herude. Godt nok ikke lige der, men lige der på MCH Arena, hvor det blev til en hele 5-1 sejr over Viborg FF. I dag er det også en spændende kamp. Det er puljefinale mellem Danmark og Rumænien senere i aften. Først så gælder det opgøret mellem Serbien og Chile. Og favoritværdigheden i den første kamp her ligger nok på serberne. Og det er kampen om at komme videre. Taberen ryger i den dårlige halvdel. Kampen om 25. til torsdagspladsen ved dette VM. Velkommen til VM håndbold. Jeg kommer lige i sidste sekund. Vi sad derovre den anden dag. Nu sidder vi herovre. Det er Serbien mod Chile, som sagt, i første kamp. Og god udsigt heroppefra. Så begynder serberne også at komme ind her. Catalina Moreno. Der er også åbent heroppe, det var, hvor vi sidder nu. Det var der jo ikke sidst, vi var. Første gang, jeg også sidder heroppe. Og så har de to nationalmelodier gælder ud over højttaleranlægget her i Jyske Bankboksen, klar til første kamp. Kampen om at komme videre for den her pulje. Skal det være Serbien eller Chile, der skal med Danmark og Rumænien videre? Det finder vi ud af. Og de har aldrig nogensinde mødes før de to hold her. Så det bliver også lidt interessant at se, hvem der trækker sejr ud af det. Men man må nok sige, at serberne er stor favorit. Det må man nok konstatere. Så er kampen mellem Serbien og Chile startet. Kampen om at komme videre for denne pulje. Vinderen går videre, og taberen ryger i den nederste spil i kampen her ved VM. Så god kamp. Og så fik serberne åbnet for målkontoen. Emilija Lasic som første målscorer her. Serbiens scorer nummer 36, Emilija Lasic. Spiller de første 5 minutter, og Chile ikke med en scoring endnu. De må jeg nok sige, nok også kan blive en lang kamp der, for den serberne spillede også meget godt mod danskerne. Var jo tæt på at få point i det opgør. Så fik Chile der scoret, det var faktisk målmanden. Det var ikke lige hende, man havde regnet med, der skulle lave. Chiles første mål, Cortés Fonsualida. Madeline Cortés. Ja ja, 2 mål i træk for Chile nu. De ender i noget af en steam. Og nu er de ordentligt købet i overtal. Det kan være, de kunne udnytte det, der er i hvert fald fod på bolden. Så kan det være, det bliver 3-3, og der er frit mål, og den går i mål. 3-3, så er de tilbage. Så ved man, det er Balkanhold, man spiller med, allerede advarsel til Serbiens træner, der spiller 8,5 minut. Han har fået flere advarsler end holdet på banen, og vi har kun spillet 8,5 minut. Spillet 10 minutter, fuldstændig lige 3-3. Det er da en forholdsvis godt kommet tilbage til Chile. De spiller endda for en føring lige nu. Det er ikke dårligt. Så er det straffet til Chile, og så må vi se, om de kan bringe sig foran nu. Det kan de! Fra 0-3 til 4-3, så er det Chile der foran. Serbien har virkelig problemer. Så er der spillet et kvarter. Chile spiller for en tomålsføring nu. Serberne kan simpelthen ikke få det til at fungere. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået siden de sidste scorede, men det er godt nok længe siden. Så lykkedes det endelig for serberne. Det tog sin tid. Aleksandras Damjanic. Så må du score på en kontra. Det var lang tid scoringspause, de havde der. Hold da op. Jamen, det er vanvittigt det her. Der er spillet 20 minutter, der er scoret 8 gange. Det er ikke ligefrem den mest målrige håndboldkamp, jeg har været vidne til i hvert fald. Det er Chiles fortjeneste. Deres keeper står ekstremt godt. Efter lidt længere tid, så er der kommet behandling til Chile-spilleren dernede. Det har min mor lige spottet. Ja, det forstår jeg sgu egentlig ikke lige. Det tog godt nok lang tid, inden hun fik behandling. Det var tidligt i kampen, det gik galt for hende. Serbisk timeout. De kan bestemt ikke være tilfredse med det her. De skal ud og vinde sådan en kamp. Der er kun 5-5, står der. Ah, det er lidt... Goal from Serbia! 6-5. Som scorede til 6-5 lige efter timeouten. Straffe til serberne med 5 minutter til pause. Jeg synes ikke, der var straffe. Men nu er det ikke mig, der skal dømme. Nu er der 2 dommer, der dømmer for mig. Og her bliver den skudt over. Serberne.
Det siger meget om deres første 25 minutter. Så tager Chile time out med 2 minutter til pause. Okay, we're here with the 10-5. Ja, det var... Nu begynder det her desværre at løbe toget og rende for chilenerne, desværre. Sada Warlof. Legender. Ej, de fik lige opdaget det. De opdagede ikke engang. Ej, det griner nok. Kanon. Chile med afslutning. Og der går i mål. Ja, så fik de deres scoring her til sidst. 10-6 efter første. Og de jubler nærmest som om, at de har vundet kampen. Men de er altså bagud med 4 ved halvleg. Men det kan de være okay tilfreds med, ikke at være større bagud. Ja, en første halvleg, hvor Chile ellers var godt med i stor del af kampen, så kom serberne i gang. Og det endte udmøntet sig i, at de fører med 4 her ved halvleg. Vi holder et kvarter sparet vand tilbage i anden halvleg. Så har jeg lige været en tur rundt, og spillerne lige har kommet ud til anden halvleg. 10-6 til serberne, som lige er på hold, der er på vej videre, men nu må vi jo se, om Chile kan gøre noget her i anden halvleg. Og så kan vi få startet anden halvleg. Det gør vi der. Chile skal vinde for at holde liv i håbet om at komme videre, så de skal have vinde med anden halvleg med 5 mål. Det er god anden halvleg. Første mål i anden halvleg bliver chilenerne. De lever da lidt. Det er da godt, det er dem, der kommer på tavlen i stedet for serberne. De er ikke helt tabt bagen den til nu. Altså, Chiles keeper har lavet en fjerdedel af alle Chiles mål. De var 32 minutter. Det er lidt crazy, vil jeg sige. Sikke start på anden halvleg for Chile. 10-9. De er med igen. Det er vildt. Så lykkedes det også for serberne at komme på tavlen. De må være voldsomt rystet. Det her det er spændende. Det burde det slet ikke være. Ej, det var som om, de skulle lige mærke for alvor, at det var ved at blive spændende. Så fik de 3 mål i træk til gengæld serberne. Så nu er det igen plus 4. Vi kan lige få med den anden kamp, der fører Senegal med 12-11 mod Kina. Og kineserne, de skal vinde kampen. Men det er da noget mere tæt, end det her i hvert fald. Så står der 17-9 nu. De er altså rendt fra dem her i anden halvleg, men det var måske også, hvad man havde forventet. Spillede et kvarter i anden halvleg, og Chile har tabt anden halvleg indtil videre med 5. Ja, desværre. Endeligt, som man kunne forvente. Her kommer der måske en scoring mere. Ja. Så hedder det plus 10 for første gang i opgøret. Straffe serberne. Vi må se, om de kan straffe det. Det kan de. 21-11. En helt fri server inden foran. Og så tager serveren det samme af. 21-11, det er også en forholdsvis kommentabel før. Og Chile scorer først efter serbernes timeout. Ja. 21-12. Så fik serbernes nummer 14 igen scoret. Hun har altså scoret 3 gange nu i Jet Nikovic. Spiller 20 minutter. Plus 10 stadigvæk. 22-12. Der er der chilenske fans hernede. Jeg har fandme spottet en, men det er stærkt. Lang køretur. Eller kører flyvetur. Det er i hvert fald kører til Billund, så flyve til Chile derfra. Her så kommer scoring til 23-13. 5 minutter tilbage af kamp 1 her. 26-14 til serberne, som går videre sammen med Danmark og Rumænien. Og så skal det afgøres senere i aften, om det bliver Danmark eller Rumænien, der tager førstepladsen i puljen. Chiles træner tager time out med 3,5 minutter igen. 28-15 til serberne. Serberne scorer først efter Chiles time out. Og de ser ud til at nå 30. Det havde jeg nok ikke lige helt regnet med, sådan som de startede ud i den kamp her. Og Chile får ikke en scoring her til sidst, desværre. Og 3 sekunder igen. Serberne kan lige nå en scoring med, det kan de ikke. Slutfløjt. Serberne går videre sammen med Danmark og Rumænien. 30-16. Det blev aldrig rigtig spændende i anden halvleg. Flot første halvleg til chilenerne. Og de kan også være godt stolte af sig selv kunne at tabe med 14 i den her kamp. Det er flot klaret. Ja tak! Sådan! Sådan der! Kæmpe jubel! Hun var fortjent
man of the match, eller woman of the match. Hun stod en fremragende første halvleg. Ej, det er fedt, mand. Prøv at kigge de billeder her. Prøv at se, det er tabt med 14. Det kan vi, det er også noget i VM, det kan. Ej, hvor er det fedt at se. Jeps, tusind tak, fordi I så med på første video. 30-16 til serverne, og Chile kan glæde sig over woman of the match. Fantastisk, vi takker af for den her, så ses vi om en times tid, når Danmark skal.